Jeg skal fortælle om behandling af en sygdom, der hedder myelomatose, som er en kræftsygdom i knoglemaven. Og det er en spændende historie, fordi der er sket rigtig meget på behandlingsområdet i de senere år. Jeg hedder Torben Plessner, jeg er overlæge ved Hematologisk afdeling på Vejle sygehus og professor ved Syddansk Universitet. Der er sket heldigvis rigtig, rigtig meget med behandling af myelomatosepatienter. Da jeg var ung læge, var det et retsomt kapitel at have med at gøre. Og selv for 20 år siden var det stadigvæk noget meget dystert og besværligt noget med en gennemsnitlig overlevelse på 2,5 år for patienter med myelomatose. Men øh, trin for trin er der sket en forbedring af behandlingerne, en forbedring af behandlingsresultaterne, længere overlevelse for patienterne, og bedre livskvalitet. Alt det går hånd i hånd. Og vi bevæger os med de behandlinger, vi har til rådighed i dag, væk fra gammeldags kemoterapi med alle de bivirkninger, det giver med kvalme, hårdtab, øget infektionsrisiko og alle de der problemer, som man kender så godt fra, hvad man har læst om behandling af kræftsygdomme. Vi bevæger os mere og mere væk fra det og over i noget meget mere målrettet, effektiv, skånsom behandling, som tåles både af de yngre patienter og af de ældre. Myelomatose ser vi i alle aldersgrupper. Cirka en tredjedel af patienterne er under 65 år. De kan gå igennem en behandling, hvor man stadigvæk får en meget kraftig kemoterapi, nemlig i forbindelse med en stamcelletransplantation. Men ellers er behandlingerne meget baseret på nogle mere skånsomme stoffer, vi kalder dem proteasomhæmmere, immunmodulerende stoffer, antistoffer. Og det er nogen, som er helt fri for de der kedelige bivirkninger, vi så ved gammeldags kemoterapi. Så det er stadigvæk sådan, at den her kraftige kemoterapi har en plads til de yngre patienter. De ældre tåler den ikke. Det er en behandling, som patienter går ind til med en vis bekymring fordi det lyder så voldsomt, det der med at blive stamcelletransplanteret. Teknisk er det ikke så indviklet. Man får nogle forbehandlinger, typisk fire forbehandlinger med de her moderne stoffer, som effektivt skulle bringe sygdommen i ro, og det lykkes også i de fleste tilfælde. Og det, man opnår ved det, det er, at knoglemagen er relativt ren, så man har en god population af stamceller i knoglemagen, der skal danne blodceller, celler, men meget få kræftceller. Og næste skridt det er så, at man høster stamcellerne, de raske stamceller fra knoglemarven, men man lokker dem ud i blodet med en medicinsk forbehandling, og så kobler man patienten til en maskine, der tager stamcellerne ud af blodet, putter dem i to poser, som man så kan fryse ned. Det er en procedure, som tager nogle timer, måske over et par dage, en, to, tre dage, afhængig af, hvor mange stamceller man har i blodet. De bliver talt løbende, og man får at vide, hvor mange dage man har brug for at komme ambulant til den her stamcellehøst, som vi kalder det. Så når der er nok stamceller, så bliver de frosset ned i to portioner, som man har til to transplantationer. Og så øh, kommer dagen no, en uge eller to efter, hvor man får den her meget kraftige kemoterapi. Og formålet med den kraftige kemoterapi, det er selvfølgelig at ramme kræftsygdommen så effektivt som overhovedet muligt. Og den er så hård ved knoglemagen så de normale stamceller, de overlever ikke. Så hvis ikke man gjorde noget ekstraordinært, så ville patienten dø, fordi man kan ikke leve uden stamceller, der producerer blodceller. Men et par dage efter, at den her kraftige kemoterapi er givet, man har lige en udvaskningsdag, hvor kemoterapien forsvinder, så bliver stamcellerne tøjet op den ene pose og givet tilbage fuldstændig, så man giver en blodtransfusion. Og på mirakuløs vis, så finder stamcellerne fra blodet, hvor de er blevet indgivet ved den her transfusionsbehandling, så finder de selv hjem til knoglemarven, hvor de skal arbejde, slår sig ned og begynder at producere blodceller. Typisk vil forløbet være sådan, at man får kemoterapien en dag, og så går der nogle dage, hvor man egentlig har det meget godt, når man får sine stamceller tilbage, og man har det stadigvæk meget godt et par dage, men så slår det igennem det der, at man har fået den der meget kraftige kemoterapi. Der kan komme problemer med munden, som man ikke kan spise og drikke. Der kan komme diarréproblemer, fordi tarmen er påvirket. Meget lave blodcelletal, der kræver blodtransfusioner og blodpladetransfusioner. De hvide blodceller er lave, der kan komme infektioner, som man skal have antibiotika, og man kan have brug for at være indlagt. Jeg plejer at sige, at der er omkring 5 dumme dage. Omkring 11. Og 12. dagen, så er stamcellerne så godt i gang med at producere øh, blodceller så man kan måle det i blodet. Og samtidig med, at det sker, eller måske endda dagen før, så kan patienten selv mærke det. Fordi det, der sker, det er, at slimhænderne begynder at hele op, mundbetændelsen aftager, og man begynder at føle sig bedre tilpas, diarréerne aftager. Og så kan man i løbet af nogle få dage eller en uge blive udskrevet og komme til ambulantkontrol, hvor man følger med i, hvordan det går med stigningen i blodcelletal, og, og så kan man til sidst komme med længere og længere intervaller. Efter stamcelletransplantationen, så følger man udviklingen, laver en status tre måneder efter man har lavet den her kraftige behandling. I nogle lande, Tyskland for eksempel, der giver man i RAP to transplantationer. Det er relativt hårdt. Det er ikke almindelig praksis i Danmark, men det bruges hos nogle patienter, som har i udgangspunktet tegn på, at det er en mere alvorlig sygdom end andre har, så man kan lave det, der hedder en tandem-transplantation, hvor man altså bruger begge de poser, man har taget opfront, øh, front, så med en måneds eller halvandens interval, der giver man to transplantationer. Det er undtagelsen. De fleste får bare en transplantation og har nok i det, fordi det var altid en hår, hård tur at gå igennem for mange patienter. Øh, så kommer der den her status efter tre måneder, og så må man diskutere med den læge, der behandler en, om der skal ske andet mere, fordi der er godkendte vedligeholdelsesbehandlinger, som kan hjælpe til at forsinke det tidspunkt, hvor sygdommen bryder ud igen og kræver en ny sådan effektiv behandling eller mere intensiv behandling. Så man kan enten observere, som vi har gjort meget i, i, i mange, mange år, observere med blodprøver, blodprøver, blodprøver og se, om de her markører, vi har for sygdommen, kommer frem, så vi kan se, at sygdommen er på vej tilbage. Og dermed er der brug for at gøre noget, starte en ny behandling. Så inden kan man observere uden behandling, eller også kan man gå i gang med en godkendt vedligeholdelsesbehandling. Om det er klogt at gøre det ene eller det andet, det er lidt omdiskuteret. Altså, der er data fra kliniske forsøg, der tyder på, at man har gavn af det, at det i hvert fald vil påvirke den periode, hvor man har øh, uden sygdomstegn. Altså det, der hedder progressionsfri overlevelse. Og der er også noget, der tyder på, at måske den samlede overlevelse bliver bedre. Men det afhænger nu nok af, hvor meget hvor, hvor omhyggelig bliver fuldt, og hvor hurtigt der bliver grebet ind i tilfælde af tilbagefald. Nogle patienter går i mange år efter transplantation, uden at sygdommen dukker op igen. Og så kan man sige, hvis de gik til observation uden behandling, så var de jo medicinfri i den periode og levede et normalt liv og havde ikke bivirkninger, der måtte være i forbindelse med en behandling. Så det kan jo være godt at gå uden behandling, men hvis det betyder, at man ret hurtigt får tilbagefald, så havde det måske været bedre med en vedligeholdelsesbehandling. Vi kan ikke skelne på det tidspunkt, hvor vi vælger om det skal være observation med eller uden vedligeholdelsesbehandling. Vi har ikke en markør, der fortæller os, hvilke patienter, der vil gå i lang tid uden øh, uden at få tilbagefald, og, og hvem der øh, får hurtigt tilbagefald. Øhm, og lang tid, det kan være både 5 og 10 år, og måske i nogle tilfælde endnu længere. Så vi taler om en meget, meget stor variation i spektret af patienter, som øh, er blevet transplanteret. Når tilbagefaldet kommer, det gør det hos de fleste, så har vi rigtig gode behandlingsmuligheder, øh, som kan være dem, vi brugte indledningsvis, eller nye stoffer, vi tager i brug for at ramme sygdommen på en anden måde. Det er sådan lidt samme princip, som når, når man behandler bakterier. Man ved, at ved en infektion, der kan bakterier blive ufølsomme for en type penicillin, men være følsomme for en anden type. Og på samme måde er det med de her stoffer, vi bruger til at behandle myelotos med. Altså... Nogle virker i en periode, og så holder de op med at virke, og så kan man tage nogle andre ud af skabet og, og bruge dem. Øhm, Udover at det går bedre for de yngre patienter, altså en tredjedel af patientgruppen, som bliver transporteret, så er det meget, meget glædeligt at se de store resultater, der er kommet inden for behandling af ældre patienter, som jo udgør flertallet. Og når jeg siger ældre, så er det altså fra 55 år op til altså en meget høj alder over 90 år. Og faktisk er de nye behandlinger, de nye stoffer, vi bruger, så skånsomme, så man øh, godt kan behandle patienter i en meget høj alder. Også selvom de ikke er bumstærke, men måske svækket af andre sygdomme. Øh, mange får jo, når de kommer godt op i årene, lidt med hjertet, lidt med lungerne. Der kan være lidt med nyrerne, blodtryksforhold, og den slags ting, som gør, at, at det ikke bare er at køre løs med behandlingerne, men man skal. Se nøje på sin patient og lægge en plan sammen med patienten og sammen med de pårørende. Vi har meget fokus på det der med patienters medinddragelse i beslutningen om, hvordan der skal behandles og hvor meget der skal behandles og måske en dag, øh, om man ikke skal behandle længere, men, men øh, alene øh, give understøttende, øh, lindrende behandling. Men for de fleste patienter kommer det meget sent, fordi vi har rigtig gode behandlinger, hvor vi kan springe fra den ene behandling til den næste og opnå ofte meget gode, lange remissionsperioder. Så det ser meget lysere ud i dag, end det gjorde engang. De fleste, langt de fleste patientforløb vil være præget af de her perioder med ro i sygdommen. Vi kalder det remissionsperioder og tilbagefald, hvor man så skal i gang med en ny behandling. Det er en uhelbredelig sygdom, det siger vi i hvert fald. Men der er noget, der tyder på, at måske en tiende del af de yngre, der bliver transporteret, ikke får tilbagefald, eller i hvert fald meget sent tilbagefald. Vi kan tale om 20 år eller mere uden sygdomstegn. Og så begynder vi at spekulere på, om de er helbredt. Og vi har bedre og bedre målemetoder nu om dagen, hvor vi kan måle bitte små restmængder af sygdom, og det er noget, der er det, der bliver taget i brug for at hjælpe os og vejlede os om behandlingseffektiviteten i dag. Man taler om minimal residual disease, MRD, altså minimal restsygdom. Og det kan påvises ved, at man tager en knoglemarksprøve, og så kigger man med nogle særlige nye teknikker på, om der er mindste spor af kræftceller af den her type, celler i knoglemarven. Og der er metoderne blevet så følsomme nu, at man kan spore en ud af en million kræftsættere. Så derfor øh, har vi det her værktøj, som vi kan tage i brug og øh, se på, øh, er sygdommen så meget i ro, så vi kan sige, at patienten er MRD-negativ, altså helt uden øh, tegn på sygdomme med de mest følsomme metoder. Og det har vist sig at være en stor fordel, hvis man bliver så, øh, får sygdommen så godt under kontrol, fordi øh, de perioder, der går fra det er opnået, og til man får tilbagefald, de er i det væsentligt længere. Så det er en vigtig ting. Og det er også, tror vi, noget, der kan hjælpe os til at se på, om vi en dag kan stoppe behandling og tro på, at nogle flere af de her patienter er helbredte. Hvis de nu har været helt uden sygdomstegn vil de mest følsomme Målmetoder, vi har til rådighed i et par år, mens vi har behandlet dem. Kan vi så stoppe behandlingen og følge dem med regelmæssige målinger og se, om sygdommen begynder at komme tilbage? Det er faktisk det, der er strategien eller planen for fremtidige kliniske forsøg, hvor man vil lave nogle systematiske forsøg, hvor man har opnået det her gode behandlingsresultat, ingen sporbar sygdom. Og så vil man trække lod, og halvdelen af patienterne fortsætter man behandlingen på, og den anden halvdel, der stopper man behandlingen, og så ser man, om det går dem lige godt. Og det kan selvfølgelig være meget væsentligt for patienten og de pårørende, at man slipper helt af med behandling, selvom de nye behandlinger ofte er meget skånsomme. Men øh, det har også en øh, væsentlig betydning for samfundet, fordi behandlingerne er meget kostbare og det er slet ikke usædvanligt at en behandling for myelomatose kan koste både en halv en hel og halvanden million om året per patient. Så det der med at vi en dag kan nå frem til en situation hvor man kan stoppe behandlingerne og spare patienten for bivirkninger og spare samfundets udgift, det vil være meget væsentligt.